Spiller mod Kolding i morgen. Hvordan vinder den fodboldkamp? Ja, altså en super god kamp jo. Så hele slutspillet bliver sjovt og godt og spændende, fordi kampen godt kan leve sit egen lille liv, og man siger, niveauet, konkurrencen vil være stor, så det er de små ting, der nogle gange kan afgøre den ind i felterne, selvfølgelig i forhold til mål og sådan noget, men også spillet ud på banen. Altså et Kolding med en tydelig måde at være på, og har haft en rigtig god sæson, og vil skabe problemer. Så vi skal jo både finde ud af, hvordan vi takler de udfordringer, vi kommer til at møde, men også når Kolding så vinder de ting, hvad gør vi så? Sådan tænk et skridt mere, men selvfølgelig også kigge på meget på os selv. Vi er i kamp-mode, så vi kigger meget på os selv og skal finde ud af, hvordan vi gerne vil vise os frem dernede. Så ud og flytte bolden lidt og spille noget godt fremadrettet fodbold, men også have stor respekt for vores modstandere. Ikke nogen hemmelighed, der har været lidt på ændringer i startopstillingen osv. Kan du sætte nogle ord på truppen generelt? Altså generelt er det jo helt fantastisk, og vi er fuld trup i træning. Og havde to karantæner til sidste kamp, og har ikke nogen den her gang, så frit valg, kan man sige, og konkurrencedygtig tro, det er et rigtig vigtigt tidspunkt for os at kunne være der, hvor vi er. Vi er ikke nok til at kunne hive noget ind, så derfor er vi der, hvor vi skal være. Mange kampe lige nu, og også i den næste periode, så det gælder også om for spillerne at være der, når de får chancen, og tage imod de minutter, man får, og så kunne levere på et højt niveau, det har vi brug for mod de modstandere, vi møder.